Jeg skal tale om noget i dag, som jeg har kaldt din svaghed, og ikke dit egentlige problem. Så det kan du starte med at lige minde dig selv om. Min svaghed er ikke mit egentlige problem. Jesus, han kom på et tidspunkt i historien, hvor tankesættet og kulturen var præget ikke bare i jødedommen, hvor man krævede tegn, og hvor det at være den, der havde autoritet til at sige noget, krævede, at man var uddannet, man var rabbi, man var skriftlært, man havde en eller anden form for, hvad kan man sige, autoritet fra samfundets side af, for at kunne sige ting. Man var også præget af den græske kultur, den græske filosofi og filosoferne, og man var præget naturligvis også af det magtsyge romerske tankesæt, som jo havde besat Israel på det her tidspunkt. Jesus kommer lige i den der hop og kommer med hans budskab. Hos alle de her, men særligt nok udtrykt hos grækerne, der var kulturen båret af idealer om, at man skulle udvise ære og storhed. Man hyldede magt, man hyldede det at betyde noget, det at være ædelmodig, og blandt grækerne var det faktisk sådan, at det bedste, der kunne ske, var ikke, at man døde gammel, men det var, at man døde ærefuldt. Så hellere dø ung, men stærk. Hellere dø ung, men ærefuldt, end at dø gammel, uden betydning. Det handlede på en vis måde om at blive husket bagefter. Og menneskene havde værdi i kraft af de her gerninger, som de gjorde i livet. Det vil sige, at livet var sådan en eller anden præstationskamp, hvor man skulle realisere menneskets potentiale og forståelse og mod og nyskabelse på den ene og på den anden måde. Og i den der kultur der, var der ikke plads til svaghed. Der var ikke plads til at være ulært eller gennemsnitlig. Der var ikke plads, eller i hvert fald var der ingen værdi forbundet med at være svag. Der var ingen indflydelse i samfundet forbundet med at være svag, eller være, lad os bare kalde det, gennemsnitlig. Så da Jesus han kommer og træder ind på scenen, ja, så formulerer han pludselig et radikalt anderledes budskab. Fordi han sagde lige pludselig, at man kan ikke gøre sig fortjent til Guds rige. Altså, du kan ikke ved at gøre dig selv til en helt, eller ved at gøre modige ting, fortjene dig til at få adgang til Guds rige. Det er noget andet, der giver dig adgang. Det er det faktum, at du er et menneske, skabt i Guds billede, som giver dig værdi. Det er ikke, at du har udført nogle bestemte ting, men at Gud, han har villet dig fra begyndelsen af. Man kan sige, at Jesus på en vis måde ophævede eller ophøjede det svage og det skrøbelige, modsat kulturen, han kom til. Og hvis man forestiller sig, at der kommer en som Jesus ind i en kultur, hvor man hylder styrke, hvor man hylder heltene, hvor man hylder den personlige, hvad kan man sige, indsats, hvor man hylder det usædvanlige, det at nogen tør at skille sig ud og være noget, og blive til noget, og kunne noget, og tænke sig til noget. Ind i sådan et samfund, der kommer Jesus og vil bringe forandring. Og hvis man skulle bringe forandring i sådan et samfund, vil man måske som udgangspunkt sige, at så skulle man ikke starte der, hvor Jesus han startede. For det første, så havde han kun 3 år. Det var vist de andre i hvert fald ikke, jeg ved ikke, om han selv vidste det. Men han havde kun 3 år til at gøre det, han gjorde. I løbet af 3 år formåede Jesus at skabe en forandring i kulturen, i tiden og i samfundet, som vi den dag i dag stadigvæk mærker effekten af. Vi sidder her i kirken i dag på grund af de 3 år, Jesus han gik her på jorden. Og det er 2.000 år siden. Der findes ikke nogen person i hele historien, som har haft større indflydelse på historien, end den person, Jesus, som var her og som var aktiv. Han levede 33 år, men han var aktiv i sin tjeneste, som vi kalder det, i 3 år. Okay. Det er jo interessant, at en gud som ham, han vælger at blive tømmer.
Nu skal jeg ikke fremhæve nogen fag her i dag over andre, men jeg er der tømrer, det er jeg da. Men det er interessant, at han ikke vælger noget andet. Han ikke vælger at gå universitetsvejen, om jeg så må sige. At han ikke valgte at blive rabbi på den traditionelle vis. Men det valgte han ikke at gøre. Han valgte at uddanne sig med et håndværk. Han valgte faktisk at holde fast i, at han var ulært. Og alligevel så formåede han at forandre verden helt og totalt. Han var tømmer. Han var ulært. Men når han sagde noget, så talte han med en autoritet, som de undrede sig over. De sagde faktisk sådan her om ham. De sagde, hvordan kan han tale med sådan en autoritet, for han er jo ulært. Han ved jo ingenting. Han er jo ikke uddannet. Han kan jo ikke det her. Han har ikke gået på de rigtige skoler. Han er ikke opfostret af de rigtige lærermestre. Og alligevel, så når han taler, så taler han med en autoritet, som vi aldrig har set før. En autoritet, som på en eller anden måde bevirker, at selv åndeverdenen adlyder ham. Og de var dybt forbavset og forbløffede, fordi de kunne ikke få det til at hænge sammen. For det skulle jo kun virke igennem de kanaler, de allerede kendte til i forvejen, og det gjorde det ikke. Det virker igennem en ny kanal. Han brugte meget tid med toller og prostituerede, i stedet for at sidde sammen med samfundets top. Det er jo tåbeligt. Altså, hvis du virkelig vil forandre samfundet, så sørg for, at du kommer til bords med de indflydelsesrige, ikke sandt? Det er det, det handler om. Det er, at du kommer til at sidde til bords med toppen af samfundet. Jesus, han valgte den modsatte strategi. Jesus, han valgte at besøge tollere og prostituerede og syndere og andre mennesker, som i samfundet ikke var regnet for noget som helst, som var regnet som udskud i mange tilfælde. Dem gik han ind og spiste med, dem samlede han op og gav værdighed, dem talte han vel om, dem brugte han tid med. Så han brugte faktisk så meget tid med dem, at de kalder ham tollere og syndere ven. Det var en hån, altså. Det var noget, det var en forsøg på at latterliggøre ham og tale ned til ham. 12 års sønders ven. Altså, de intellektuelle, de... Han er 12 års sønders ven. Åh, nej, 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 nej. De var jo sarkastiske, de var nedladende. De brugte alle midler for at prøve at trykke ham ned og gøre ham til noget andet, eller marginalisere ham, om jeg så må sige. Men de lykkedes ikke med det. Han kaldte sig Guds søn. Og selvom han kaldte sig Guds søn, så bliver han fornedret og ender med at blive tortureret og dræbt på et kors som en anden kriminel. Jeg mener, that's not the way to do it. Det er ikke vejen at gå, hvis man sådan skal forandre verden. Vel? Og ende med at hænge på et kors og blive korsfæstet som en anden kriminel, sammen med i øvrigt to kriminelle, en på hver side af ham. Der hang han, står der, uden at sige et ord. Der hang han uden at forsvare sig selv. Der hang han uden at forklare, nej, men der er noget, jeg har misforstået. Der hang han uden at sige, jamen, det var jo fordi, I ikke forstod, hvad jeg sagde til jer. Der hang han og tog imod det. Velvidende, at Gud havde en større plan. Ja, da han så valgte at finde nogle vidner, som skulle fortælle om hans opstandelse, fordi han opstod fra de døde, så valgte han med sanden to kvinder som de første. Og når jeg siger det på den måde, så er det jo ikke fordi, at det ikke ville være normalt at gøre i dag. Når jeg siger det på den måde, så var det fordi, det var fuldkommen vanvittigt dengang. For kvinders vidnesbyrd havde ingen betydning. Vi lever i lykkeligvis i andre tider. De havde absolut ingen betydning. Der var ingen, der lyttede til dem. Deres ord galt ikke i en retssag. De var værdiløse, når det kom til at aflægge vidnesbyrd om noget som helst. Det var kvinder i datidens samfund, da Jesus han opstod fra de døde, så de første to vidner, han udvælger sig, de første to, han møder og beder om at Gud at fortælle, at han er opstået, det er to kvinder. Kan vi ikke godt give en hånd for Jesus? Jeg synes faktisk, han er ret sej. Come on. Sådan. Men det er jo fuldstændig vanvittigt dumt. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig umuligt at komme og skabe et nyt kapitel i historien ved at gøre alt det, som alle de andre ikke gjorde. Alt han gjorde var ulogisk set med kulturens øjne. Men han viste os med det, at menneskets svaghed ikke er vores egentlige problem.
Det er vores styrke, der ofte spiller os et pus. Ser du, Paulus han forstod det her, da Paulus han kommer til menigheden i Korinth, og der er sket mange ting der. Han har været årsag til, at den her kirke overhovedet er blevet til noget. Og så er der nogle andre apostler. Paulus han kalder dem de her såkaldte superapostle. Han bliver også lidt sarkastisk. Han siger, I må meget undskylde, at jeg ikke kan leve op til jer såkaldte superapostle. Men fordi jeg kommer ikke og beder jer om noget, når jeg er hos jer. Jeg kommer gratis. Hvis I synes, det er et problem, så må I meget undskylde, siger han så. Kan I tilgive mig det? Altså, det er virkelig en interessant beretning, når du sidder og læser den her. Men han forsøger ligesom at sige, hør nu Korinth og kirke. Gud har brugt mig, I ved, Gud har brugt mig. Men nu kommer de her store apostle, såkaldte store apostle, som er præget af tiden og den græske filosofi og kultur og romernes magtsyge og måske endda jødernes trang til at se og få beviser for tingene. Nu kommer de og gør alle de der ting, som I gerne vil se og som I gerne vil høre. Og I synes, de er helt fantastiske. I falder på hanen for dem. Men det er jo ikke fordi, siger Paulus så, at jeg ikke også kunne fremvise den slags ting. Og så siger han, men jeg har ikke lyst til at gøre det, men I tvinger mig jo nærmest til at gøre det. Så hele den her beretning er så sådan en beretning om, hvordan at han så alligevel begynder at fortælle nogle ting, ikke sandt? Og alligevel begynder at sige, jamen så, når det nu skal være, okay, så. Og så smider han alligevel nogle ting på bordet. Og så da han ligesom kommer til afslutningen af det der, så siger han, så slutter han med at sige, for 14 år siden var jeg, ikke bare alle de andre ting, men for 14 år siden var jeg enormt bortrykket til paradis. Jeg var ude af kroppen. Jeg var væk. Jeg hørte ord. Gud talte til mig. Han sagde ting, han sagde ord til mig, som var så usigelige, at det faktisk ikke er menneske tilladt at tale de ord. Men Gud mindede mig om, talte mig til mig om det, han havde på sit hjerte. Og Paulus lister hele den her ting op og siger, jeg har da nok noget at ruse mig i. Og han siger sådan her, det kommer på skærmen, hvis jeg fik lyst til at prale noget, så kunne jeg godt. Altså, ja, så kunne jeg godt. Han har lige fortalt hele den her beretning her, ikke sandt? Hvis jeg fik lyst til at prale noget, så har jeg faktisk noget at prale af. Men at gøre det uden at vand, men kunne jeg godt gøre det uden at vand tåbe, for det vil være sandt, men jeg foretrækker at lade være, for at ingen skal have højere tanker om mig, end de får ved at se og høre mig. Jeg foretrækker at lade være. Ikke mindst på grund af de store åbenbaringer, jeg har fået. Altså det var det her med, at Gud har vist sig for ham og talt til ham, og han har været i paradis og sådan noget, ikke? Så for at jeg ikke skulle blive hormonisk, så fik jeg derfor en torn i kødet, Satans sendebud til at slå mig i ansigtet. 3 gange har jeg bedt Herren om, at den må blive fjernet, men han sagde til mig, min nåde er der nok, for min kraft når sit mål gennem magtesløshed. Derfor vil jeg hellere fremhæve min magtesløshed, for at kraften for Kristus kan virke igennem mig. For når jeg er magtesløs, da er jeg stærk. Er det ikke interessant, at Paulus ind i den her kultur, hvor man hylder styrke, hvor man hylder det enkelte individs evne til at placere sig centralt på scenen, at der kommer Jesus først og derefter Paulus med et budskab, der handler om magtesløshed. Og siger, at jeres problem er faktisk ikke, at I for tid til anden føler jer svage eller magtesløse. Jeres problem er, at når I føler jer svage og magtesløse, så ser I det som et problem. Svagheden er ikke et problem. Det er et problem, at I kalder svagheden for en svaghed. Fordi når jeg ser på det, siger Paulus, så er svagheden min styrke. Det vil sige, de øjne, jeg ser med, afgør altså, om min svaghed bliver noget, der er et problem for mig, eller min svaghed bliver et springbræt til noget andet, som Gud han har for mig. Min svaghed er min styrke. Og det er jo ikke nødvendigvis en hvilken som helst svaghed, for vi kan have svagheder, som ikke nødvendigvis har din styrke, det erkender jeg. Men der er som i det her tilfælde med Paulus ting, vi kan mærke, Paulus vidste, jeg er nødt til at leve med det her. Jeg kommer ikke af med det. Eller, hvad end det var, det skal vi ikke folde ud. Det ved jeg ikke. Det er der ingen, der ved. Det er der mange, der har brugt mange prædikner på at prøve at udlægge, hvad det så er. Men det er ikke det, der er det centrale for mig. Det centrale er, at der er noget, som han oplever som en svaghed, eller en skrøbelighed, eller en hindring på en vis måde, i forhold til det Gud, han har kaldet ham til at gøre,
som Gud siger til ham, det skal du bare beholde. Det er så fint. Fordi det kommer til at minde dig om, at det ikke er dig, Paulus, og al din veltalenhed, og al din dygtighed, og det, at du har været i himlen hos mig, det er ikke det, der er afgørende, Paulus, for at jeg kommer til at lykkes igennem dit liv. Det, der afgør, at jeg kommer til at lykkes igennem dit liv, det er, at du har en erkendelse af, at jeg er svag, men i min svaghed, der er han stærk nok. At uanset hvad jeg går igennem, og hvad jeg føler, og hvad jeg mærker af skrøbelighed, så vil den skrøbelighed aldrig diskvalificere mig for at blive brugt af Gud. That's good preaching. Så derfor, i en tid som vores, skal vi ikke bare, det er det, der er mit hjerte at dele her i dag, lede efter vores styrker. Og det er jo meget modsat også det, vi hører meget, faktisk også mig selv har sagt. Så det, men det er ikke en modpol til det. Det er en nuance, som er vigtig at få ind her, tror jeg bare. For det er jo ikke, fordi Gud ikke vil, at du ikke skal være stærk. Det er jo ikke det, det handler om. Men der er en nuance, der skal ind, som handler om, at vi ikke skal være stærke alene på baggrund af os selv eller vores egen præstation. Men vi skal være stærke, fordi han er stærk i os. Fordi han inviteres ind i vores svaghed, og hvis du kan finde din svaghed, din skrøbelighed, og stå ved den, så kan du opdage et område i dit liv, hvor du måske i virkeligheden er allerstærkest. Det er det, du er gået igennem, som har knust dig, som har gjort dig svag, skrøbelig, usikker, frustreret, forvirret, utryg, mismodig, måske endda depressiv. Det er det, du går igennem, som har gjort dig svag på den måde, som Kristus han kan komme ind i. Og når vi inviterer ham ind i det, så bliver vi virkelig stærke. Når Paulus han omtaler det her et andet sted i Korintherbrevet, så siger han, det er ikke vores egne idéer, vi forkynder, eller vores egen ære, vi søger. Nej, vi forkynder, at Jesus Kristus er herre over alle mennesker, mens vi er jeres tjenere på grund af den opgave, som Jesus han har givet os. Gud, som ved skabelsen befalede, at der skulle blive lys midt i mørke, lod nemlig et lys skinne ind i vores hjerter, så vi kunne se hans herlighed, som den er åbenbaret gennem Jesus Kristus. Vi er som skrøbelige lærkar, hvor i en vidunderlig skat er blevet lagt. På den måde kan det ses, at den overvældende kraft kommer fra Gud og ikke os selv. Vores problem er ikke vores svaghed. Vores problem er ofte vores styrke. Det vi synes, vi er gode til. Det er interessant, når Paulus han beskriver det her, så det han siger egentlig, det er, at Gud har givet os en skat. Han har givet os noget, men det han har givet os at holde den skat i, den beholder, den skat, den skal forvaltes i, den er skrøbelig. Er det ikke lidt mærkeligt? Jeg synes, det er lidt underligt, at Gud siger, okay, nu har jeg her det mest værdifulde, jeg gerne vil dele med jer. Men jeg vælger at tage det her meget, meget værdifulde, og så lægger jeg det ind i noget, som er meget, meget skrøbeligt. Det er jo ikke særlig smart, kan man sige, vel? Altså, den anden dag, da jeg tænkte på det her, så det er ligesom din iPhone, ikke? Hvis du har sådan en, det ved ikke, du har. Sådan en iPhone her, den er jo fyldt med genialiteter, ikke sandt? Det er ikke et salgstale for iPhone her, det er ikke derfor. Den er fyldt med genialiteter, men den er pakket ind i skrøbelighed. Du skal bare lige tage den. Og så er den smadret. Og så den her fine telefon, som kan alle mulige ting, kan pludselig ingenting. Fordi det, den er pakket ind i, er skrøbeligt. Ja? Og det er derfor nok, jeg ikke føler, at iPhone var en trussel mod dem tilbage i 2007, da den kom frem. De sad over i Finland og i deres svedhytter og slog sig selv, piskede sig selv med bøgeblade og sagde, iPhone, prøv lige at smide den ned fra en meters højde og se, hvad der sker. Og den blev smadret. Og så tog de Nokia bagefter og smed den ud af saunaen og gik ud og samlede den op. Den kunne ikke gå i stykker, det er umuligt, den kunne ikke gå i stykker. Så Nokia tænkte, det er ikke en trussel, fordi den går i stykker.
Den er skrøbelig. Ikke sandt? Jeg behøver ikke at være bange for, den er skrøbelig. Men i den var der noget, som gjorde, at vi blev opmærksom på skrøbeligheden. Fordi jeg gerne vil have skatten, der er indeni. Ja? Fordi jeg vil have værdien, der er indeni, så lever jeg med skrøbeligheden. Og jeg prøver i det her tilfælde min telefonskrøbelighed så pakket ind i et etui, som gør den lidt mere stabil. Fordi jeg gerne vil passe på den. Men jo ikke fordi jeg gerne vil passe på telefonen, fordi jeg gerne vil passe på det, den kan. Skatten, som ligger inde i den. Giver billedet mening? Vi er sådan som mennesker, at Gud, han har gjort dig til en iPhone. Det kunne også have været titlen på prædiken her i dag. Ja. Jeg er en iPhone. Jeg har en rigdom, en skat indvendig, men jeg er så skrøbelig udvendig. Opmærksomheden på det, at du er skrøbelig, gør, at du bliver ydmyg. Du passer på. Du bliver lidt mere forsigtig. Du tænker dig om. Ikke sandt? Den smider ikke bare om den til højre og venstre. Og det var det, Paulus han forstod omkring sit liv. Jeg har fået noget, der er værdifuldt, og som jeg skal passe på. Og jeg har forstået, at det budskab, Jesus han kom med, det ikke var et budskab om, at jeg skal blive stærk, ligesom de græske filosofer siger, at jeg skal være stærk. Eller jeg skal være stærk, ligesom de romerske magthavere siger, at jeg skal være stærk. Jeg skal være stærk, ligesom jøderne siger, at jeg skal være stærk. Så bevis det da. Men jeg skal være stærk ved at erkende, at min svaghed er min styrke. Eller sagt på en anden måde, det er i min svaghed, at hans styrke den bliver fuldt ud åbenbart. Det er når der er mindre fokus på mig i virkeligheden, at der bliver mere fokus på ham. Er der nogen her, der føler sig svage en gang imellem? Du er i godt selskab. Jeg har opdaget, at selvom jeg bliver brugt af Gud, så mister jeg ikke evnen til at vende tingene til egen fordel. Øver også, ikke? Jeg har opdaget, at jeg mister ikke evnen til at lade mig friste af de forkerte ting. Gør altså ikke. Jeg mister ikke evnen til at misbruge nogle af de gaver, Gud har givet mig til at træde på andre. Jeg mister heller ikke evnen til at blive hårdmodig. Tro meget om mig selv. Jeg har opdaget, at selvom jeg bliver brugt af Gud, og jeg føler, at jeg elsker Jesus af hele mit hjerte, så er der alligevel noget i mig, som gør, at jeg kan misbruge det Gud, han har givet mig. Og jeg har erkendt, at jeg nok som Paulus har brug for hjælp. Jeg har erkendt, at måske skal jeg ikke altid bede Gud om at fjerne min svaghed, så jeg kan blive stærk. Måske skal jeg nogle gange sige tak for min svaghed, så han kan blive stærk. Måske skal jeg nogle gange lukke mig op for det faktum, at i min svaghed, der kan han komme til. Jeg ved ikke, om du har opdaget det, men hvis du tager et æg og en kartoffel, det har du nok, og putter i kogende vand, så bliver kartoflen, den bliver hård. Nej, brøvl, den bliver blød. Og ægget, det bliver hårdt. Det vil sige, hvis de er i det samme omgivelser. De er omgivet af de samme ting, men de reagerer forskelligt på det. Jeg ved ikke, om du er et æg eller en kartoffel. Sig til din sidemand, du ligner et æg. Din store kartoffel, det kan du selv være. Det er det samme miljø. Det er de samme omstændigheder, men forskellige reaktioner. Du kan ikke bestemme, hvordan du er lavet. Du kan med andre ord ikke bestemme, om du er et æg eller en kartoffel. Men den måde, du reagerer på, når omstændigheder klemmer sammen omkring dig, er ikke bare sandheden for alle og enhver, men det er din sandhed. Og det kan godt være, at du sidder der og irriterer dig. Og hvorfor skal jeg føle mig svag, når jeg oplever mennesker, de presser mig? Hvorfor er jeg ikke bare stærk, og jeg kan sådan ligesom rejse mig op, og du ved, det er også lige meget, det betyder ingenting at gå videre. Fordi du er en kartoffel. You get the point, right? tak, Ben. Eller hvorfor kan jeg ikke føle noget, når folk omkring mig, de,
de sådan har det svært. Hvorfor er det som om, at det praller af på mig? Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne føle noget mere. Og græde, for eksempel. Nu taler jeg hypotetisk, det er ikke mig selv, jeg taler om. Fordi du er det ikke. Hvad med at prøve at bruge hele dit liv på at lave dig om og blive til et æg, hvis du er en kartoffel? Eller blive til en kartoffel, hvis du er et æg? Lev med, at du er menneske, som Gud han vil, du skal være menneske. Og den svaghed, du oplever som menneske, er ikke dit problem. Problemet er, hvis vi ikke anerkender, at han kan gøre noget ved vores svaghed, i vores svaghed. Så jeg ser for mig, at Gud han rejser op noget nyt. Og vi skal have nogle musikere op her, skal vi? Kom. I sidder jo helt og går i koma dernede. Hold da op, mand. Du er milde. Ja, de er helt svage. Men hvor mange af jer har set Rocky Balboa? Ja, Rocky Balboa, Rocky-filmen, ikke også? Og en dag, da jeg sad og forberedte det her, så sad jeg ligesom og tænkte på et billede her, og der så jeg for mig Rocky Balboa, der ligger der over i hjørnet af bokseringen, ikke også? Og er fuldstændig smadret og færdig. Og alle ved, at han er færdig. Men så får jeg tror, han får øje på sin datter eller sin kone eller et eller andet sådan ud af øjenkrogen, ikke? Og så den her bokser, som ikke havde mere i sig, som er fuldstændig ødelagt og ligger og forblød over i det ene hjørne, han finder ny styrke midt i sin svaghed. Og han rejser sig op, og så banker han den her store russer. Jeg håber ikke, der er nogen russer her, der bliver fornærmet over det. Så banker han ham. Sønder sammen, ikke? Og det er jo lidt blodigt, jeg ved det godt. Men det er også et godt billede. På det, at du kan ligge der i livets hjørner og være fuldstændig smadret og ødelagt, men så kan du opleve, at midt i din svaghed, der kommer han til dig, og der bliver han din styrke. Halleluja. Da jeg sagde det til mig selv, havde det lød det bedre, end det lige kom ud her, tror jeg. Men der er en styrke, som kommer fra svaghed og fra erkendelse af svaghed. Og lad mig bare slutte af med at læse Paulus igen fra 1. Korintherbrev. Fordi han siger sådan her, jamen hvad så? Han spørger næsten retorisk. Hvad så med alle verdens vismænd? Med alle de lærte? Med alle filosoferne, siger han i 1. Korintherbrev kapitel 1 og vers 20. Kommer ikke lige op på skærmen, det fik jeg ikke lige med der. Ved I ikke, at Gud har afsløret den her verdens visdom, som det den i virkeligheden er tåbelig? Det var svært at sige dengang Paulus han sagde det her, skulle jeg hilse at sige. Det hører med til Guds visdom, at mennesker er visdommens vej, kan nå til erkendelse af ham, at mennesker ikke er visdommens vej, kan nå til erkendelse af ham. Derfor besluttede han, at det var gennem den tåbelige forkyndelse om frelse, at man skulle tage imod budskabet i tro. Altså, noget så idiotisk som forkyndelsen om frelsen. Hvad var forkyndelsen af frelsen? Det var forkyndelsen af en taber på et kors. Det var forkyndelsen af en mand, der efter 3 års forsøg på at forandre verden, ja, døde nedværdigt og uden gloria. Det var ikke den slags mennesker, man huskede i den græske verden, skulle jeg hilse at sige. Det var heller ikke den slags mennesker, man huskede i den romerske verden. Det var i sandhed heller ikke dem, man huskede i den jødiske verden. Hvordan kan noget så tåbeligt, så latterligt være Guds kraft til frelse? Men det er det, det er. Og det er det, der er miraklet. Ser du, jøderne, de vil se beviser, og grækerne, de søger filosofisk visdom, siger Paulus videre. Men vores budskab er om den korsfæstede Kristus. For jøderne er det en farvelse. For grækerne den rene galskab. Jeg elsker den hverdagsdanske oversættelse her. Det er skønt. Men for dem, som er kaldet af Gud, både jøder og grækere og romer og alle mulige andre, der repræsenterer Kristus, Guds kraft og visdom. Selv Guds tåbelighed er visere end menneskets visdom. Og Guds svaghed er stærkere end menneskelig styrke. For godt nok så han magtesløs ud, da han blev korsfæstet.
Men nu lever han med Guds mægtige kraft til sin rådighed. Når jeg er svag, så er jeg stærk. Det er budskabet her i dag. Jeg kunne godt tænke mig, at vi alle sammen bare lukker vores øjne og bare lige tager et øjeblik med lidt refleksion her. Og uanset hvor du er henne i livet, så ved jeg, at jeg nok har talt i hvert fald til en del af jer, der er her i dag. For hvem oplever ikke svaghed? Hvem oplever ikke at føle sig mislykket eller mindreværdig? Hvem oplever sig ikke komme til kort i livet? Det gode budskab i dag, det er, at i evangeliet, og det er nok det eneste sted i hele verden, det er sådan, der finder du ikke det som et problem, at du oplever svaghed. Der finder du det som en styrke. Og godt tænk mig nu, når I sidder med lukkede øjne, bare lige tænk på dig selv, se på dit eget liv. Kan du få øje på noget, der har forsøgt at stække dig, forsøgt at holde dig nede, forsøgt at gøre dig til en, synes du, en mindre version af dig selv? Noget, som du føler lammer dig eller hæmmer dig? Hvis du kan finde den svaghed eller den skrøbelighed, så har du fundet et område i dit liv lige nu, hvor du kan invitere Jesus ind og lade ham blive din styrke. Du har fundet et område i dit liv, hvor der er større muligheder for, at Jesus han kan blive synlig for den her verden, end måske nogen andre områder af dit liv. Så nu beder jeg om, at han bare kommer ind, Helligånd. Lige nu, at du kommer ind, Helligånd, og bringer lægedom og helbredelse og genoprettelse ind i smerten, ind i kampen, ind i svagheden, ind i det mislykkede, ind i frustrationen og misforståelserne. Bare inviter ham ind lige nu. Lad Jesus komme til. Lad Jesus komme til. Lad ham blive din styrke. Se ind i hans øjne. Den svage skal sige, jeg er stærk. Svæklingen skal sige, jeg er stærk. Kom Jesus, kom Jesus. Kom Helligånd. Og bliv det her øjeblik, bliv det her, lige, det her moment bare et øjeblik endnu. Om lidt, så skal vi synge her. Men du kan også sidde her i dag og tænke, jamen Jesus, ham har jeg slet ikke modtaget i mit liv. Jeg kender ham ikke. Og inden vi lige bærer en bøn sammen her, så der hvor du sidder i salen, mens alle har lukket øjnene, bare lige løft din hånd, så jeg kan se. Jesus, han vil gerne komme til dig i dag og give dig helt nyt liv. Lige der, hvor du er. Lige der i den stol. Lige derude på internettet. Der kommer han til dig. Og han går med dig. Uanset hvor du går hen, uanset hvor livet fører dig hen, så vil han gå med dig. Og han vil vende din svaghed og gøre det til din styrke. Hvor sidder du? Er ude i salen? Jeg tager dig med den bøn også, ja. Jesus, du ser de hænder, som er løftet op til dig nu her. Vi beder om, at du vil komme med din herlighed og din kraft. At du vil komme, du som hang der på korset, og Jesus var på en måde jo slået og ødelagt og færdig i menneskers øjne, at du kommer lige nu, også til os i vores svaghed, og giver os øjne at se med, og giver os forståelse for, at vores svaghed ikke er vores problem. At det er det, du leder efter i os, at hvis du kan få os til at være opmærksom på vores skrøbelighed, så vil skatten, som er gemt inde i os, folde sig ud på en helt ny måde. Så vil der være en rigdom af skønhed, af beauty, som vil florere i os og ud fra os, og som vil dufte af dig, Jesus. Så tak for den duft, Jesus. Tak for den mulighed for at skabe nye fortællinger. Skab nye forandringer i den tid, vi er i, hvor også vi søger det stærke og det flotte og det smukke og succesen. Jesus, midt i den her tid, bed om, at du vil komme med din Helligånds kraft og skabe nye fortællinger om håb, om frihed.
om sandhed, om sand lykke, om sand tilgivelse, om sand fred i hjertet hos mennesker alle steder, der kæmper for at opnå et eller andet. Kom, Jesus, og vær igennem os det her talerør, som skaber håb og fred omkring os i Jesu Kristi navn.